Gustav Højbjerg, velkommen til Sandefjord. Tak. Hvordan føles det at være her? Det føles utrolig godt. Jeg glæder mig til at komme i gang. Ja. Kan du fortælle lidt om dig selv? Ja, jeg er 22 år. Jeg kommer fra klubben B93 i København, Danmark. Jeg er venstre bak, venstre fod. Jeg er utrolig hurtig på banen og har en god fysisk park. Og god i duelspillet. God 1 mod 1. Du har været i København hele livet, eller? Ja. Hvordan det da at komme til Norge? Men det er selvfølgelig anderledes. Men jeg synes, det er en flot by, Sandefjord. Jeg har gået lidt rundt i den og prøvet at suge det hele til mig, som jeg nu kunne. Og jeg har fået et virkelig godt indtryk af byen. Så der er kun positivt at sige. Hvorfor kommer du hit? Hvorfor Sandefjord Fodbold? Jamen, jeg var faktisk ikke i tvivl, da jeg fik at vide af min agent, at klubben var interesseret i mig. Det ser ud som at være et utroligt godt setup. Klubben er inde i en god udvikling. Og spillemåden er noget, som jeg kan se mig selv i, så det er bare et super godt match for begge parter. Så bra. Hvad vet du egentlig om norsk fodbold? Ikke utrolig meget, faktisk. Det er ikke så meget, man følger med derhjemmefra i Danmark, men jeg har da prøvet at følge lidt med, siden jeg ligesom har hørt, at interessen har været der. Jakob Wester er jo også dansk, kom til os i år. Kender du til han fra før, eller? Ja, vi har faktisk mødt hinanden flere gange, da vi spillede i de yngre rækker. Så jeg ved godt, hvem han er. Så, ja. Er det en trygghed for dig at have en danske her fra før? Ja, det vil jeg mene. Det er dejligt at have en, man ligesom kan snakke det samme sprog med. Ja. Da har vi også vår akademichef, også dansk, så vet du det. Okay. Også vært venstreback i Sandefjord. Okay, nice. Har du en melding til fansen, hvad de kan forvente av Gustav Højbjerg? Ja, de kan forvente en energisk venstre bak. En, som er god til at løbe, har enormt gode lunger. En god topfart, kommer med en masse speed og energi til holdet. Så